og velkommen til Den Hobby. Jeg vil lige vise jer, hvordan vi bruger vores nye værktøj, stjernen i Mini Quiller. Det er sådan, så du skal have et håndtag, som du skruer på her i bunden af din Mini Quiller. Denne her nye stjerne, det har jeg været vild med rigtig længe. Og måske er der nogle af jer, der har lidt svært ved at vide, hvordan man skal forme dem, fordi der er jo alle de her størrelser her, eller hakker ind her. Så det kan være lidt svært for nogle af jer at vide, hvordan man skal gribe det an. Så derfor har jeg lavet den her lille demo-video. Eller vil vise jer, hvordan jeg gør. Det er sådan, så når du arbejder med stjernen her, så skal du bruge begge dine hænder for at få det bedste resultat. Jeg har bare taget en almindelig hvid 5 mm strimmel her, og den går jeg ind og lægger herinde. Jeg starter faktisk med at lægge den her, hvor jeg godt vil have den liggende. Så der kører jeg rundt sådan stille og roligt, ikke noget mere tryk ned, men sådan laver lige sådan hvad skal man sige, en rundkreds eller et eller andet. Den første kan jeg godt lige trykke lidt ind her. Så følger jeg rundt her, giver den lige sådan et tryk ind. Sådan der. Og sådan der. Så jeg holder med mine fingre på her. Så skal jeg have dem til at mødes herovre. Der ligger jeg noget lim her. Der arbejder jeg med strimlen væk fra mig. Så tæller jeg, mens jeg holder den stramt inde her på de andre dele. Så tæller jeg 1, trykker ned og tæller 2 ned mod mit værktøj. Jeg trykker nedad. Så tæller jeg 3 og 4. Og så er jeg henne, hvor jeg startede. 5. Så jeg skal ligesom trykke ned mod mit værktøj, og jeg kører flere omgange rundt for at få den skarp som muligt. Jeg trykker ned mod mit værktøj. Og alt efter hvor mange gange du vil have den rundt. Jeg anbefaler i hvert fald 3 gange på de små her, og når du kommer op i de større, så vil jeg råde dig til at putte flere omgange rundt. Nu er vi henne der, hvor jeg starter, og nu har jeg været 3 gange rundt. Så klipper jeg den af, og så sidder jeg sådan her med mine fingre og trykker den godt ind til værktøjet. På den måde, der får jeg min skarpe form på stjernen. Således. Hvis nu jeg godt vil lave en af de lidt mindre, så går jeg ind her, nu tager jeg måske 3'eren her. Så holder jeg den rundt her, kører den stille og roligt rundt her, og siger, hvor meget skal jeg bruge? Jeg bruger sådan her, så trykker jeg ind mod mit værktøj igen, trykker ind mod mit værktøj igen her, og trykker ind mod mit værktøj her. Så man har den kørt rundt om sit værktøj på den her måde her. Når du så skal sætte den sammen, så tager du lim på herover, og så starter du med at lade den mødes deroppe i en af spidserne. Ikke midt på, men en af spidserne. Du trykker ind hver gang du kører rundt. Du trykker den virkelig ind mod dit værktøj og fortsætter rundt her. Og det gør du sådan, så du nåede 3 gange rundt. Man kan næsten se her, hvor vi startede. Men ellers så kan du tælle dig frem, når du så har været 4 til 5 gange rundt på hver af de her. Så kan du klippe den af. Der har vi været nu. Så sidder jeg og arbejder med at trykke den ind her. Virkelig tryk. Og maser den virkelig ind. Og så kan jeg lige så stille hive den af, og så har jeg en stjerne. Når jeg så skal arbejde med den store, så sætter jeg den over på den store værktøj her. Og der ved jeg af erfaring, at jeg skal nok have lidt flere strimler på her, så jeg starter lige med at sætte 2 sammen. Fordi når jeg kommer op i størrelserne heroppe, nu tager vi bare den her i midten her,
Så jeg kører den med rundt her. Med rundt her. Sørg for, at den ligger herinde. Du skal arbejde med alle dine fingre. Så har den været inde herinde og mødes alle steder. Så sætter du den sammen igen herover med lim. Og denne her, den skal 4 gange rundt om. Og når du er heroppe i de store heroppe, så skal du måske 5-6 gange rundt. Jeg vælger at køre den 4 gange rundt her. Man kan også godt lige se det, når det er, man kommer rundt. Men som sagt, så kan man se her. Det kan også godt være, at jeg vælger at putte 5 på. Den er jo ret stor, for at den skal holde stabiliteten i stjernen. Man kan se, at jeg presser den simpelthen ind, hver gang jeg går rundt. Presser ind mod mit værktøj. Sørger for, at den er helt lige på. Lad den følge med strimlen. Jeg tror lige, at jeg fortsætter stadig. Jeg vil gerne have, at den er så stabil som muligt. Så jeg presser ind, og jeg tror, jeg fortsætter endnu med denne her. For at få det her stabile look i min stjerne. Fordi jeg vil gerne have, at den er så stabil som muligt, og jeg kan bruge den til rigtig mange ting. Man kan jo se her nu, når jeg er på vej rundt her, at den er ved at have sin form. Den der stabilitet-form her. Så jeg tror, jeg fortsætter lidt endnu rundt. For at opnå denne her store, tykke stjerne, jeg gerne vil have. Jeg kunne måske godt lige tage den her over, og så tager jeg den af her. Så tager jeg den af her i spidsen. Man kan også tage den af inde i midten, hvis man vil det. Det er op til en selv. Man kan lige klippe den til. Men igen, så sidder du og presser. Du presser, du presser, du presser, og du presser. Og så er stjernen færdig. Vi kan lige prøve med, skal vi prøve med, ja, hvad skal vi prøve med? Ej, det kunne da også se meget flot ud med sådan en stjerne der. Nu har vi jo lavet den mellemste. Skal vi lige prøve at lave den der? Det er så igen. Lad den køre ned her. Lad den følge med rundt her. Du skal bruge alle dine fingre. Sådan der. Så har du målt afstanden til din stjerne. Så nu tager du igen lim her. Og til denne her, måske 4 er nok. Rundt. Men altså, det kan man lige vurdere selv. Sørg for, at den er presset godt ind til dit værktøj. Og du følger dit værktøj igennem her med strimlen. Og lidt mere lim. Vi skal nok bruge hele strimlen. Igen. Pres. Pres. Pres og mas og hvad du nu gør. Men du skal i hvert fald trykke den rigtig, rigtig godt ind imod værktøjet. Igen. Mas og tryk. Den her skal lige have lidt mere lim her. Og mas og tryk. Og så tager jeg lige den sidste her og tager af. Men jeg kan altid lige klippe den til bagefter. Og som man kan se her, så er den mast godt ind til værktøjet. Men du skal fortsætte med lige at indtil den har sat sig 100%. Så kan du nippe den af. Så det var lidt en demo-video på den nye stjerne her, som nogen kan have lidt svært ved at lave, og andre, hvis man følger den her demo, så burde den være der. Så vi siger tak for den hobby, og på gensyn.